Hej, mit navn det er Morten Warengård Olsen, og velkommen til mit værksted Lindholm Auto. Kom indenfor. Lindholm Auto, Morten. Her på værkstedet der kan vi tilbyde at servicere og reparere din bil. Det vigtige for os, når du kommer med din bil her på værkstedet, det er, at vi kan se hinanden i øjnene igen næste gang, du kommer med bilen. Det kan vi kun, hvis vi leverer et stykke kvalitetsarbejde, og der er ikke nogen overraskelser, hverken med hensyn til pris eller med, hvad der bliver skiftet på bilen. Langt størstedelen af de reservedele, vi monterer i bilerne her, dem får vi fra FTZ i Aalborg. Dem har vi et rigtig godt samarbejde med, og de kører hele 6 vareture om dagen. Det gør i den sidste ende, at du får en kortere leveringstid på bilen igen, fordi at vi aldrig skal vente ret længe på reservedelene. Hvis vi finder fejl på din bil, når bilen er inde til service eller reparation, altså fejl, som vi ikke har talt om på forhånd, så er det vigtigt for os, at vi lige ringer til dig, inden at vi går i gang med at reparere og dermed fylde penge i bilen, sådan at der ikke opstår nogle uventede overraskelser med hensyn til en større regning. Alle afmonterede dele og affald, væsker og deslige bliver behandlet efter miljøforskrifterne til fordel for miljøet og kommende generationer. Det er så vores diagnosesystem, hvor vi kan komme ind og læse på bilens motorstyring, ABS og airbag osv. Det foregår ved, at vi sætter et kabel ud i bilen, og så kan vi udlæse alle informationer af de forskellige styreenheder på bilen her på vores PC. Og vi er i gang med i øjeblikket at tjekke fejlkoder på de forskellige systemer, sådan at hvis bilen har lagret en fejl elektronisk i en af styreenhederne, så kan vi læse det ud her. Og på motorstyring for eksempel, som vi er inde i her, der siger den, der er 0 fejl, så alt er, som det skal være. Når din bil er inde til service, så skriver vi smørreseddel og stempler i servicebogen. Med de gældende regler, så er det sådan, at et stempel fra Lindholm Auto har lige så stor gyldighed som et stempel fra en autoriseret forhandler, også i garantiperioden. Vi sælger også brugte biler her ved Lindholm Auto. Når vi sælger biler hernede fra, så gør vi det, at vi tager dem ind på værkstedet inden salg og går dem igennem fra A til Z, tjekker tandremsintervaller, service osv. Og de forestående reparationer, der måtte være på bilen, de bliver udført inden kunden overtager. Det er vigtigt for os, at de biler, der kører ud herfra, at de er i sikkerhedsmæssigt forsvarlig stand, og at de er funktionelle hele vejen igennem, for det skulle helst ikke være den sidste bil, vi sælger til dig. Du kan til enhver tid se en opdateret liste af vores brugtbiler på vores hjemmeside, som hedder www.lhauto.dk. Håber snart vi ses her hos Lindholm Auto.